Hvad skal vi lave i dag? Jeg viser free shop. Ja. Og jeg har... Jeg har et skab her sat op. Med forskellige kategorier af ting, som man folk af den ene eller anden grund ikke skal bruge mere. Så kan man give det videre til andre. Så i stedet for at gå rundt og skulle gå rundt til alle og give tingene til noget råd. Så smider man det bare herind i, så har vi en boks, der ikke er markeret. Så der skal være trøjer herinde. Og undertøj. Vi kan lige prøve at se, om der er noget af det, der er fedt. Jeg tror, det er en regntrøje. Og sådan lidt flot. Det er ligesom en spilletrøje på en eller anden måde. Ja, der er ikke en ærme. Den her trøje er sådan lidt sjov også. Herinde har vi alle vores sko. Der er mange sko herinde. Så har jeg en undertøj. Jeg kan se. Flot, det er underbukser. Så kan man bare lige klikke den på den her måde her. Så er den der. Så herover har vi, det er en af mine favorithylder faktisk, det er diverse ting. Klassiske CD'er med Done to Death. Musica de Barroco. Har vi noget med et kranje på. Den her slags. Den her til lidt mere intime stunder. Hvis du nu skal have hjælp til at smøre flatcreme på. Så kan du bruge den her. Smør på. Der er ikke nogen trøje her. Fordi det er gratis, og der er altid noget nyt og spændende, man ikke lige har tænkt, man ville bruge. Så et buksehylde. Tror ikke, det er bukser. Og i mere undertøj. Det er en stor fornøjelse at gå i gratisbutikken og prøve lige, hvad man har lyst til. Er det så her, du finder det meste af dit tøj? Ja, jeg finder alt mit tøj her. Det er også så lækkert påmærk, det her bløde stof. Og det er meget lækkert, det her. Det er lækkert, ikke? Jo. Det er det, man kan være så heldig at finde noget der. Det er jo bare gratis, det er til mig nu. Det første mølle. Oj, og der er det faktisk... Min yndlingshylde har jeg jo ikke glemt. Det er jo bøgerne. Man skal læse, så blive klog. Så kan jeg lige give nogle eksempler på, hvad for nogle bøger vi kunne have. Vi kunne have noget Stieg Larsson, Mænd, der hader kvinder. Og vi har noget Jo Nesbø, det er meget populært sådan nogle dage. Så har vi en bog, der lister alle Nobelpristagerne. Jeg er faktisk her i et sted, men det kommer til at være så spændende. Den her, den er meget spændende. Og så har vi en masse låg til gryder, fordi folk de mangler altid grydelåg. Det er vigtigt at have noget godt køkkengrej, ellers kan man ikke lave ordentlig musik mad, mener jeg. Men det er jo heldigt, at jeg lige kom forbi i dag, fordi jeg skal jo til fest i aften. Jeg skal til fest ude hos nogle af mine venner, der har en fabrik. Den ligger ude på Amager. Og så kan det ikke gøre det ikke noget, man mister førligheden lidt. Det smager dårligt. Skønhed koster, som man siger. Ja, det gør det altså ikke, hvis man har en free shopper. Nå, nej, man koster i mobilitet. Godt nok meget undertøj herinde. Og så er det jo sådan en, som, så skal man huske at rydde op efter sig selv, når man først har været i free shopping, så man skal bare smide tingene ind, lidt som man har lyst. Så, men det var så den rundtur for i dag. Jeg håber, vi så snakker, så ses vi nok. Måske på et tidspunkt. Jeg sidder fast i noget af det her tøj. Men jeg ved ikke.